Nu skal vi se, nu skal vi ned her. Herinde. Der er sgu fællesgymnastik. Gymnastik på Skyrum, det er fællesskab. Så er det benhård træning. Så er det udvikling af sig selv og læren om hinanden. Så er det jo et område, hvor vi får lov til at mødes. Det er som sagt det der fællesskab, der skabes, og vi kan samle et helt elevhold under de samme faner, og til musik, og til sjov og spas, og så med en masse læring, både i forhold til kropskontrol og styrke og smidighed, og så er der jo de her opvisninger, vi arbejder frem mod, som sådan et fælles stort projekt. Altså indholdet i en gymnastikteam, det er jo ofte en opvarmning, og så leger vi eller har noget grundtræning, hvor vi kigger på teknik og gymnastik i mange facetter. Så det er både sjov og leg og en masse ting til musik. Træningen er delt op, så der både er en fysisk del, vi har styr på og sætter fokus på, men vi dyrker også rigtig meget de sociale relationer, som dyrker fællesskabet og lærer hinanden at kende igennem gymnastik. Sådan rent praktisk set, så er gymnastiktimerne delt op i, at vi selvfølgelig har en masse fællesgymnastik, men vi er også opdelt i drengegymnastik og i pigegymnastik, hvor kønnene har det hver for sig. I drengegymnastik, der mødes vi i Kulturhuset, så har vi altid en opvarmning, der kan rumme alle mulige forskellige aspekter. Så kommer vi rigtig gerne ned og springe lidt også, og så har vi en masse fysisk træning. I år hedder det bøf og bas. Stort succes, så får drengene lov til at svede og få put på. Og i pigegymnastik, der er vi typisk i hallen. Der er en masse dejlige spejle. Vi kører en masse teknik ind, både igennem leg, bruger hinanden, og så arbejder vi mod det her fælles pigemål, vi har, som vi kan bruge til opvisning, så vi får som fælles udtryk. Øver pigerne i at blive så ens som muligt. Fællesgymnastik, det er, hvor vi mødes alle sammen inde i hallen og udvikler os fra den forudsætning, vi nu kommer med. Om man har lavet gymnastik før, eller er helt grøn og profilfag, der mødes vi og har opvarmninger sammen, og vi leger og lærer små sekvenser, som skal bruges til det store slutmål, hvor vi skal lave nogle rigtig fede opvisninger. Fællesgymnastik er også der, hvor vi mødes drenge og piger sammen. Både så vi lærer at træne sammen, så det ikke bare bliver opdelt piger og drenge, men også her, hvor vi virkelig sådan får arbejdet vores fællesskab. Noget af det, eleverne snakker om, de synes er mega fedt ved at gå på Skyrum, det er, når de laver ting alle sammen. Og det gør de jo virkelig meget til gymnastik, drengene og pigerne sammen. Og så er man jo bare sådan, like this. Og det er jo mega fedt at høre, fordi gymnastik er jo en af grundstenene på Skyrum, ved at gå og være her. Ja, yeah, og igennem den her fælles gymnastik, der kulminerer det hele til foråret, hvor vi skal ud til en masse opvisninger, og de får lov til at gå på gulvet, 180 mennesker, sammen, et elevhold, og det er bare, det er fællesskab, når det ikke kan blive større. Ja. Vi ses på Skyrum. På Skyrum. Vi ses på Skyrum. Vi ses på Skyrum.